Hej Emma. Hej Emma. Yeah. Ej, det er så sådan her. Okay, fint. Vi har lavet en video til dig. Oh yeah, bitch! Når du optager en prøvelse på din Insta. Ej, det er med på den der, det er for sjovt det der. Det er mig, der starter det der. Listen, baby. Fordi vi var lige... Tillykke fødselsdag! Ain't no mountain high, ain't no valley low, ain't no river wide enough, baby. If you need me, call me. No matter where you are, no matter how far. Det er nok bedre. Det er fedt. Ej, jeg kan ikke have det. Tillykke med fødselsdagen! Sig nu tillykke. Tillykke med fødselsdagen! Vi går fra klip med, for det er for dårligt. I'll be there in a hurry. You don't have to worry. Baby, there ain't no mountain high enough, ain't no valley low enough, ain't no river wide enough to keep me from getting to you, baby. Hvad er det? Anne. Vi skal tage til Anne. Ja, rolig. Hvad er der? Venstre. Og 2. Og igen 2. Jo, sådan. Tillykke med fødselsdagen. Det kommer lige og så står der i starten bare. Nej, det er ikke når vi gør det der. You take your mind like a girl. Og i Los Angeles er der fucking fest. Og i London og vist nok også i Hongkong. Hov for helvede. Den er i gang, Anne. Er der noget så trendy? Men i hele Danmark, baby, er der fucking fest. Nej. Er der fucking fest. Oh, baby. Fest. Baby. Ej, det leverer du mig rigtig dårligt ud. Det er ikke nok. Så meget ikke på det. Nej, bare sammen. Wow! Det er klasse. Ej, der er video! Lad disse mand. Så må vi se. Nu siger det 9, fordi det er fandme ikke så grimt nu. Jeg kan ikke sige noget jo. Hvor er du klar med mig? Når du er. Hør om. Sådan. Vi sidder her. Today's the last time of the last night. Vi elsker dig!
Jeg elsker dig, Emma. Det går være rigtig akavet, det der. Anne, klap Og det var så 9. klasses år med Emma Wiesbæk. Ja, men vi håber, du kunne lide videoen, fordi at det var 9. klasses år. Det var også 9. klasses år. Ja. Kun fra 9 af. Og så laver vi den her til dig. Vi elsker dig! Hej! Jeg savner dig!